Livet går baglæns ind ad vejen, men jeg kan se, du kigger på mig. Du vil have mine store muskler, du husker, når vi dusker. Yeah. Du kan lide, når jeg rører ved dig. Du kan lide, når jeg visker dit navn. Jeg er i København, og du ved, når jeg finder dig i graven. Baby, kom tæt på mig. Lad mig duste dig. Lad mig duste dig. Lad mig duste dig. Lad mig duste dig. Jeg har i hvert fald fået det. Du skal daskes. Du skal klaskes. Du skal vaskes. Hvis du er uenig, lad mig vise dig. Jeg er en revisor. Sangtalentet er tilbage, drenge og piger. Tak. Tak for i aften. Og hvad vil du med det? Jeg vil føre mig op ad barrieren. Jeg vil have en karriere. Ja, hvad vil du så droppe? Jeg vil droppe alle pigerne. Nej, hvad, du skulle droppe et eller andet, jo. Jeg vil droppe juraen. Nå, jeg er på den måde. Jeg vil hellere synge mig ind i hjertet på folk. Så syng lige, Ørjan. Jeg synger. Syng lige et eller andet R&B. En eller anden kærlighedssang. Okay, klar. Ja. Jo, pige. Du er min stjerne i det fjern. Du har en plads i mit hjerte. Yeah. Da du tog tøjet af, da jeg gav dig slag, for at vi havde sex under min lag. Yeah. Ja, det er ikke en kærlighedssang. Jeg kan stadig huske. Det er en af de duskesange der, mand. Jeg kan stadig huske din dejlige lår. Jeg kan huske det der sexsår, du gav mig. For jeg vil have dig under min laner. For du ved, det er dig, jeg savner. Ja, i min accent, det er som en københavner. Jeg tog dig med på staden, gjorde dig høj, gjorde dig skæv. Kom ind i dit skrev. Ingen ved det. Jeg fortæller en historie. ING har fundet dit territorie. Jeg er en digter. Ja, det kan godt være, du er digter. Du er fandme ikke en rimer. Jeg er en rimerstreng. Det er mig, der ender med din dameski-streng. Ja. Kæft, Ørjan. Atypisk væk med dig. Det er mig, der skal Hvorfor vise dig. fanden nævner du ham, mand? Fordi han er også rap. Rock. Ja, det er fandme bedre. Tak for i aften, piger.